Og velkommen til, Google Firefox. I dag, det spiller vi ind på y8y8.com. Vi sidder lige her. Oh fuck. Shit. Det skulle ikke med. Pis. Nej, jo. Fuck det. Jeg sidder her sammen med de to her. De kan ikke høre, hvad jeg siger, og sådan noget. Det er dejligt. Og de sidder bare og leger lidt. Undskyld, hvis det gør ondt. Sådan et til. Ja. Oh. Så er der sgu da et billede. Hej. Jamen. Dag. Så, nu kan I se mig. Kæft, hvor ser jeg sådan noget ud. Ja, sådan. Så. Oh my god. Åh, hvor er det, du bruger del i det her. Oh my god. Oh my god. Oh. Oh my god. Oh my god. Jeg ved ikke, hvorfor jeg gør det. Godt nok spas. Ja. Hej alle sammen. Jeg hedder spaser.dk. Og det er mit kælenavn. Kalder de fleste andre. Skal lade af mig. Nå. Halvor. Sider i ting. Så skal vi. Hvad børn? Nu skal vi lave en bil. Den her først. Ha, hvor sagde den. Kom, jo. Lad den. Hvad fik det? Sådan der. Shit. Der var lige noget reklamepause. Ikke sådan helt, men så bare. Så har vi sgu bygget en bil. En lækker en slags. Så. Gå. For far. Læk. Tændt ned. Tændt. Så. Tændt der. Så laver jeg en blå bil. En blå bil. En helt fuldstændig blå bil. Og bruge del. Så. Nej, for helvede. Så den der. Så. Og så skal jeg den have nogle fine briller på. Briller. Lygte. Så. Så har vi bygget en blå bil. Jeg har en udregning på det her. Hvis I ikke gør mig så tydeligt. For helvede. Skydetræning, det er så dejligt. Velkommen her til Tour de France. Hvad for?
Det kan være, at det skulle faktisk. Vi er nu gang med at køre noget motorsport herovre for sådan, der var styrt og shit. Og der var lige noget var plads der, så ja, det tager vi sgu med for helvede. Ja, må vi købe. Det er Bæsserne mod Paul Elkevad. Ja, for sådan, så. Og for sådan, så. Så, kører vi sgu stærk, så. Så, ej, for helvede. Nå. Nej. Så skal fanden bolden. Så holder vi sgu afsted her. Nej, så er der noget tjære pis på vejen, mand. Noget pis på vejen, for givet ud din hund. Ja, vi tager lige en gang. Så skal vi vælge. Helvede, vi skal have en hund. Nej. Ej, det første styrt var 11. Jeg nåede hurtigere end hende. Ej, for sat. Hun har det ikke godt. Der var lovet hundebis på, hvad foto er. Ja, vejen for helvede. Det var ikke så godt. Der var det, jeg ikke til hundebis. Ej, for helvede. Altid de hundehajer der, der bare lader deres hunde pisse over alt. For helvede. Du simpelthen ikke her. Ej, for helvede. Man bliver sgu galt af det her. Prøv at se. Det passer jo sgu farven med hendes cykel hjem for helvede. Ej, au. Hvor irriterende. Pis, mand. I hu og røv. Pis i hu og røv. Helt røv irriterende. Og så. Og så. Nej, for helvede. Har du flyttet din grimme med uro dame? Nej, for helvede. Så skal vi kraft ind over helgen så. Sofa der. Overhælder vi lige sofa herovre. Kom så sofa. Kom så. Ej, for helvede tjære igen, mand. Hvad fanden tænker de på vejene? Landevejene, det er jo ikke så godt, det her. Ej, for helvede. Ej, tjære igen. Nej, det sker bare. Det er tredje gang i dag, for helvede. Jeg har jo sagt til dem, at de skal fjerne deres tjære på en plet af vejen. En plet af vejen. Og for helvede. Nej, welcome til. Nå, vi skal til at have nogle mennesker, så det bliver bare derinde. Om man nå. Og så er det slags dyr. Ja. Hvor er han der ikke? Åh, der var en anden. Nå. Så flyder jeg sgu lige over hans hoved. Og blev han gal. Så flytter han fæmme nemlig ikke. Han har opdaget sgu ikke skid. Ej, for helvede, så flygter menneske. Hvad er det for nu? Menneske flygter for helvede. Der kommer en lille mand. Nej, det er sgu godt nok noget. Han havde sgu godt nok nogle tynde ben. Og helvede. For satan. Ja, så ligger han lige en. Perfekt. Så skal vi satan ind med ude og hygge os. Vi skal. Nej, for helvede. Bil. En til bil. Kom så med den bil. Jeg har aldrig fået kørekort. Der er en til bil.